Og når jeg så vinker, giver du en tand. Ja, ja. Og så har jeg hjem med det samme. Omgående. Er du med? Ja, ja. Alt i orden. Godt. Halser. Tu veux, chérie? Ski, d'accord. Suzanne, fais la danse. Suzanne. Egon? Egon, hvorfor i verden kommer du den vej? Har du Benny med? Sig stille!